Hej, det er Eva Schmidt fra Evas, hvor vi rådgiver ledere og medarbejdere til stresshåndtering og trivsel og mere udvikling i hverdagen, fordi at overskud ikke kun handler om bundlinje. Jeg har skrevet den her bog, Stress er ikke din fjende, fordi jeg mener, at vi skal tilbage til, at stress er som udgangspunkt en ressource. Vi skal bare vide, hvordan vi håndterer den, når det er, at der er rigtig meget pres på i perioder. Og måden jeg forklarer stress på, det er via sådan en elastik her. Hvis du forestiller dig, at stress er en elastik, så ved vi godt, at en elastik den er fleksibel, den kan strække sig rigtig meget, og den er faktisk rigtig, rigtig stærk. Der er bare behov for, at den en gang imellem kommer tilbage og er i sin afslappede og elastiske tilstand for at kunne bevare sin styrke. Og det er faktisk også den måde, vi kan kigge på stressen på, det her med, at vi kan godt holde til at strække os i perioder, når bare vi kommer tilbage til den afslappede tilstand en gang imellem. Men hvad sker der, hvis vi har et liv, hvor det er elastikken, hvor vores stressressource, hvor vores niveau og tempo ligger her hele tiden? Ja, så springer elastikken på et eller andet tidspunkt. Og vi kan jo godt binde en elastik sammen, men vi ved godt, at den bliver aldrig nogensinde lige så stærk og lige så fleksibel som før. Og på samme måde med stressen, at når det er gået galt, så kan det være rigtig, rigtig svært at komme tilbage på den gode måde. Hvad sker der, hvis man bare holder elastikken lige under spændingsfeltet over tid? Ja, så bliver den mør. Og på den måde mister den også sin styrke og sin fleksibilitet og evne til faktisk at være effektiv. Og på et eller andet tidspunkt, så vil den også briste. Så hele mit budskab er, at vi kan godt, det er okay med stress i perioder. Vi kan godt holde til det, fordi stress er en ressource, der hjælper os til at strække os og håndtere det, der er svært eller udfordrende eller kræver noget ekstra af os i en periode. Og så skal vi tilbage til en god balance igen. Du kan se meget mere på hjemmesiden www.evaschmidt.dk. Du er også velkommen til at få fat i min bog. Og vi vil meget gerne hjælpe dig til meget mere trivsel i hverdagen, så vi ses derude. Hej.